Ej. Har det kun været 5 minutter nu? Hun har holdt dig i 10. Cirka. Det kan ikke engang hjælpe mig. Det var en sejr. Kender du hende? Nej. Er du lidt glad? Jo. Ej. Ej, nej. Nej. Det var fint med hende. Hun sidder og kigger. Ej, Nicolaj. Jeg bliver nødt til at stoppe nu. Ej, det er lidt ondt. Så du slår på mig. Så slår på mig.